Felix. Kom. Kom her. Hej. Hvad så? Skal du ind i hulen her? Skal du ind i hulen her, Put? Hvad så, trold? Nej, kom her. Kom her. Det kilder. Hvad så? En dejlig piber, hva'? En dejlig piber. Du er en hyggefis, er du. Kom. Kom herhen. Nej, ikke spis den der. Så kom. Hej. Det er dejligt. Nå, er det dejligt? Er du en dejlig lille hyggefis? Jamen, Felix kan jo godt lide at komme i hænder. Og nej, det er ikke altid mad, der trigger. Nej, det er nemlig ikke altid mad, der trigger. Det kan nemlig godt ske så meget, at man ikke gider mad, når man hedder Felix. Hvad så? Kommer du? Jeg tager din futter. Jeg tager din futter. Ja, jeg tager din futter. En dejlig fugl. Hvad så? Hvad så? Jamen, det er det, vi er gode til, hva'? Det er hygge. Det er hygge. Det er hygge. En lille hyggelig trold. Ja, du er en hyggelig trold. Hvad har du fået øje på? Har du fået øje på den der, du kan bide i her, hva'? Du er inde i hulen. Hvad hulen laver det der, hva'? Ja. Lille fis. Jamen, som man kan høre, så er der jo gang i mange fugle. Og der er gang i mange fugle, fordi at det er formiddag, og der er lige kommet mad, og de er lige ved at få vand, og sådan forskellige ting. Og så er man jo en livlig fugl. Og Balsam snakker lidt med herhen. Ja, det er godt. Hvad så, Felix? Hvad så? Er det der, det klør? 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 Dejlig fugl. Det kan man jo få lang tid til at gå med det her. Ah. Det er da ikke fordi du er kælen, vel? Lille klik, lille, lille. Lille klik, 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 klik. Du er en lille høne. Du er en lille høne. En lille høne er du.
så? Hvad så? Hvor skal I hen? Trold. Nej, vi skal ikke have varm mad. Det er så lige lidt gylpen op til mig. Det er jo en smuk tanke, men jeg tror jeg foretrækker et stykke brød i stedet for.